Ja, hej, jeg hedder Dan, og jeg laver den her film, fordi jeg er godt træt af kræft. Jeg synes, at der er frygtelig mange, der dør af kræft, og derfor har jeg så undersøgt lidt, hvad det er, man kan gøre for at undgå at få kræft i sit liv, og hvad man kan gøre, hvis man har fået kræft osv. Og der er selvfølgelig den normale behandling osv. Men for det første, for at undgå for kræft, så er vores familie begyndt at spise en masse B17-vitaminer. Og der er en bog fra Amerika, der hedder The World Without Cancer. Og den siger meget om B17-vitaminet, som er et naturligt produkt, som er inde i kerner. Og spiser du mange kerner, så får du B17-vitamin, hvilket gør, at du mindsker din risiko for at få kræft, er min påstand, efter hvad jeg har læst. Og vi har så undersøgt det lidt mere, og aprikoskerner, som man kan købe i helsekostbutikker, det er lidt svært at læse, men der var den, aprikoskerner, det kan man købe i helsekostbutikker, og det er altså helt almindelige kerner. Jeg ved ikke, om I kan se, det kan man ikke se der. Almindelige nødder faktisk. Og det er ikke fordi, de smager yderst godt, men det er sådan lidt mandelagtigt. Og hvis du spiser så 5 af de her hver eneste dag, eller sådan cirka, eller 3, eller 4, eller 5, så er min påstand, at du får aldrig kræft. Og det er derfor, så spiser vi dem hver dag. 5 stykker af dem. Fordi i dem er der så meget B17-vitamin, som er naturens egen medicin, som gør, at det ikke kan opstå, og det gør nogle ting. Jeg har læst lidt på engelsk og så videre, men du kan selv undersøge det på at skrive B17-vitamin og læse om det på nettet. Der er en masse om det, og hvis du har kræft, så er det helt andre ting, du skal ud i, og have behandling af B17-vitamin, og der skal du have en del mere dosis, noget med 500 mg koncentreret B17-vitamin 2 gange om dagen, og det gør så, at du får reduceret din kræft, og det er meget bedre end kemo og alt cellegift og lort, som i det hele taget ikke har den store virkning. Og der er faktisk også mange, der dør af selve cellegiften og andre komplikationer. Og der er det selvfølgelig også, ved det her er der selvfølgelig også, hvis du tager store mængder, så er det selvfølgelig også en eller anden ting, der gør, at det ikke er uden fare, som man siger. Men det er cellegiften jo heller ikke. Men det her, det er det naturlige produkt at bruge. Og jeg vil anbefale alle at spise af det her. Det er ikke noget med reklame, jeg har ikke noget med det at gøre. Jeg kender ikke nogen, der sælger det eller noget cirka. Det koster cirka 100 kroner, kan I se. I en helsekostbutik, aprikoskerner, det er 5 stykker om dagen, så er du uden kræft. Det er min tro, og det er, vi skal have en verden uden kræft. Vi skal have et Danmark uden kræft. Vi er faktisk det land i verden, der har mest kræft. Og det synes jeg, vi skal sætte en stopper for nu. Så begynder at æde nogle kerner. Hvis du spiser æbler, mange æbler, så æd kernerne, æd skroget, æd hele lortet. Det er rigtig godt for dig. Spis kernerne. Der er rigtig mange kerner. Og mere i dag, så gør man jo det, at man skal have frugt og alle mulige uden kerner. Det er faktisk en rigtig dum idé, fordi i kernerne er der noget rigtig godt for os. De steder, hvor de spiser de andre lande, der har de ikke noget kræft. Så jeg synes, vi skal prøve at undgå det lortekræft. Jeg har fået nok af det. Og i vores familie er der nogen, der døde over på min kones side, og det ønsker vi ikke mere på vores side, så derfor forebygger vi nu. Og spørg din læge om det, fordi og se hvad de siger, men det er naturens egen medicin, og nogen vil påstå, at det er farligt og bla bla bla, og spise store mængder, hvis du har kræft. Ikke er nu naturligt selvfølgelig. 5-6 stykker om dagen af de her. Men når du spiser store mængder, så kan der selvfølgelig være lidt en eller anden fare ved store mængder. Det er der ved alt. Så
sådan er det. Så jeg har sådan set ikke mere at sige. Jeg takker fordi du har lyttet, og jeg håber at du skal være fri for kræft hele dit liv og leve længe.